Ture Frank Lindhardt, født 24. december 1974 i Roskilde, er en dansk skuespiller, der er uddannet fra skuespillerskolen ved Odense Teater i 1998. Han fik sit helt store gennembrud i rollen som den autistiske Brian i Kasper Rostrups drama Her i Nærheden, 2000. Siden har han haft betydelige roller i succes her som A. Nordkraft, 2005, Flammen og Citronen, 2008, Blå Mænd, 2008, og Sandheden om Mænd, 2010. Internationalt er han kendt for roller i A. Dan Brown-filmatiseringen Engle og Dæmoner, 2009, og som kidnap Ren Wolfgang Preglopil i Natasha Campus-filmen 3096-2012. Lindhardt er blevet hædret med adskillige priser i årenes løb. A. Reumerts Talentpris, Hartmannfondens Diplompris og Teaterpokalen.